God aften og velkommen til Kender du typen? Det er morgen. Jeg tror faktisk, det er aftenshowet, det her. Det er aftenshowet. Det er aftenshowet. Det er aftenshowet. Det er god morgen og velkommen til Kender du typen? Tak for det. I aften skal vi besøge en spændende person. En dejlig person. Tak for endelig. Og kæft, der er større ud herude. Det er i samråd med mine to livsstilseksperter. På højre side her, det er livsstilsekspert Ben Nyerberg. Jeg er astronomi. Jeg har læst astronomi. Og astronomi. Det er astronomi. God aften. Godmorgen og velkommen til Kender du typen? I aften skal det er stadigvæk morgen for fanden, Jens. Du står og lyver. Se ham lige op i hovedet. Det skal jeg jo sige. I morgen skal vi besøge. Jeg har fået. Godmorgen og velkommen til Kender du typen? I morgen skal til bare sige. God aften og velkommen til. Ja, det er morgen. Det er stadigvæk morgen, Jens. God morgen og velkommen Jens. Til Kender du typen? Her til morgen skal vi besøge. Du sagde til mig, du var hvem er millionær? Yep. Jeg tror du var 4 stjerners middag. Til middag hos. Hvad? Okay. Tag den, Jens. Her til morgen skal vi besøge en spændende person, en rigtig dejlig person. Måske fransk. Personen har valgt at bosætte sig i en campingvogn. Og det er fandme lækker campingvogn, Jens. Det må jeg sige. Det er en rigtig fin campingvogn. Er den tysk? Og til at ja, det er en tysker. Det er en tysk campingvogn. Jamen, det kan jeg se herfra. Super Sprite. Det er tysk. Vi kan lige komme lidt mere til point. Ja, vi skal lidt hurtigt. Godmorgen og velkommen til Kender du typen? Her. Er det ikke... Nej, okay, du sagde bare til mig, at du var hvem er millionær, men... Det er da startet med, hvem er millionær? Ja. Værsgo. Godmorgen og velkommen til Kender du typen? Du sagde ikke til mig, at du var hvem er millionær. Hvad fanden er det her for noget? Jeg skulle have taget min, kloge kylling med. Den har en klem. God aften og velkommen til... Det er ren kagemand. Det er morgen. Og det er ren kagemand. Godmorgen og velkommen til Kender du typen? I dag skal vi besøge en spændende person. En karismatisk. En karismatisk person. Dejlig. Ja. Kender du personen, eller hvad? Okay. Men til at bestemme det, har jeg min livsstilsekspert her, Bent Nyrenberg. Ja. Bent, du har 10 års erfaring fra højtalerbranchen. Ja, højtalerfabrikken Jamo, ja. Hvor du har arbejdet. Ja. Samt medforfatter til bogen. Afsætning, når det går dårligt. Er du klar? Ja. Ja. Åh, for satan, så er du mig tæt. Bent, det er altså lige hen bagved, at vores hovedperson bor. Men ja, det kunne jeg forestille mig, det er der, hvor du trukker sig ud. Ja. Kaldet det mærkelig blues. Aftens hovedperson spiller meget klaver,
Og Bent Nürnberg, hvad er det for nogle typer, der har klaver i huset? Jamen det er de typer, der har lige musik. Ja. Det er de typer, der godt kan lide musik. Nej, men det kommer ikke ind i folk af aften. Samme røde person fra Børk er jo i dag. Ja, det er fint. Hvad vil du sige? Ja, der er støv. Så er vi kommet til aftens anden pointquiz.